Vidste du, at kun 0,5% af verdens vand kan drikkes? At fremtidens hakkebøf kan laves i et laboratorie? Eller at det var en dansker, der opdagede jordens indre kerne? Og at lyn udgiver mere varme end solen? Vidste du, at 40% af verdens mad går tabt? At farvekombinationen gul og rød gør dig sulten? Og at det på Neptun og Saturn kan regne med diamanter? Der er forskning i alt. Nysgerrig på mere? Kom til Forskningens Døgn